Års laksefiskeri i Vardå-systemet startede her til morgen. Rasmus Bjørholm fra Nollund ved Grindsted, som repræsenterer Grindsted Sportsfiskeforening, fangede her til morgen laks på anslået vægt 7-8 kilo. Den er fanget i Vardå ved Hesseldalbro Høje. Det skal lige siges, da vi mødte Rasmus, var den ikke vejet eller målt. Den blev fanget ved 6-tiden. 5-6 kast, så var den der. Den blev fanget på nyt grej, fortæller Rasmus.